muligheder til bordet. Den synes jeg skal I lige se. Hvis I lige vil have jer rundt hele bordet, så kan I se jer. De er blevet så flotte. Så nu vil vi synge en sang for jer, som måske mange kender. Og den hedder Livstræ, eller Det er så mig, der kan trykke. Og dem af jer, som kender, jeg er velkommen til bare at synge sammen med koret.